Ja, sådan der. Skal du bare forbi? Nej, altså, du skal starte med at stoppe den bold. Er det sådan en video? Det er Assos nu. Så skal du bare forbi ham, Assos nu. Ja, måned, fordi han skal have 37. Kom nu, Assos. Bold på mål. Og så Ivan på rundt. Nej. Så bare lige kør den fri, så den Spær kan løbe. færdig. Ind og tøm mit kamera. Ja, prøv at gå ind med hånden. Tøm kamera. Lad os plads nu. Ja, det var det. Det er det. Nej, vi mangler en omgang mere, jo. Ja. Men det er jo Asa, der får lov til at bestemme, jo. Var det ikke? Nej. Jeg kan kun tage 700 billeder på en opladning. Skal de blive ved med at spille? Det var ikke helt ladet op, det ikke så ud. Der er jo en, der skal vinde 2 gange for helvede. Det var snart så. Kan du ikke bare sige... Det er uerstatteligt, det der. Det er hjemmelavet. Ikke få værre bad. Kom til at grine, altså. Så bliver jeg. Så prøv lige at spænde den der igen, og brug lige jeres muskler til at spænde den. Nej, prøv det er jo ikke... Wait.